Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så er det faktisk netop nu, som programmet her er live i radioen, at de nye skraldebiler fra Langeland Forsyning er ude for at tømme de nye skraldebiler, de nye skraldespande. Og nu er jeg besøg her i studiet af direktør for Langeland Forsyning. Det er dig, Lars Birk Rasmussen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen og tak. Og jeg skal sige, jeg er rigtig glad for, at du er i studiet, men du er en mand, der lever efter mottoet lige nu. Intet nyt og godt nyt, for det var klokken 7 her i morges, at bilerne kørte ud på jomfruturen. Det er rigtigt. Og du har ikke hørt noget, og det må betyde, det går godt. Ja, det håber jeg. Det regner jeg med. Intet nyt og godt nyt, det er sådan, jeg tror på det. Som du. Og jeg ved, at du mødtes lige med folkene fredag, og ligesom alle andre, når der kommer nyt gear på arbejdet, jamen, så er man jo spændt på at tage det i brug. Og det var dine folk også, ikke? Ja, 100%. Altså, vi havde lige en samtale der fredag eftermiddag, inden vi gik på weekend der, og der var julelys i øjnene på gutterne. De var så klar til at gå ud og løse den her nye opgave. Der er mange nye systemer, og der er mange nye ting omkring det, men de var virkelig klar og glæde sig til opgaven. Vi skal tale meget mere om rent praktisk, hvad der kommer til at ske med den nye affaldssortering, men først kunne jeg godt tænke mig, hvis du startede sådan helt overordnet, altså hvorfor der er brug for den her nye affaldssortering, for det kræver jo lidt mere af os forbrugere. Ja, men det er rigtigt, og der er mange, der siger, at det er meget besværligt, men hvis du ser på, hvad kloden producerer af ressourcer på et helt år, så bruger vi som jordens befolkning, som klodens befolkning, bruger vi de ressourcer på 7 måneder. Det vil sige, at vi udhuler i virkeligheden ressourcerne, som kloden producerer. Så man tænker, jamen det er måske rundt omkring i verden, at det gør det. Men hvis du kigger på Danmark, så gør vi det faktisk på 3 måneder. Og det er jo klart, det holder ikke i længden. Så derfor skal vi udnytte vores ressourcer, sådan så vi ikke udhuler det, der er på jorden, sådan så vores børn og børnebørn også har en verden, de kan leve i. Så det er det, vi skal have flyttet. Vi skal have meget mere af vores forbrug flyttet over på genanvendelse, sådan så vi bruger materialerne flere gange og ressourcerne flere gange. Det næste skal vi tale om, hvordan det rent praktisk fungerer, men jeg skal lige skynde mig at sige, at det er jo ikke alle, der er med her fra starten, desværre. Nej, det er rigtigt. Vi har 3 områder. Vi har nogle sommerhusområder, vi har boligforeningerne, og så har vi Indre By i Rødkøbing. De er ikke med endnu, og de skal bruge deres eksisterende ordninger, indtil de får nærmere besked. Vi ruller det ud i de områder også i løbet af 2019, men budskabet er, at de skal blive ved med at bruge de systemer, som de har indtil videre. Men jeg ved, at der er nogle af dem, der bor i de områder, der har kontaktet og spurgt, hvorfor egentlig ikke nu? Jamen, det er jo fordi, at vi har ca. 10.000 ordninger på Langeland, altså 10.000 kunder, om du vil, og vi bliver ligesom nødt til at rulle det ud i en sekvens. Vi kan ikke klare alting på én gang. Så vi starter med noget, der ligner 70%, som vi slår i gang med nu her, og de sidste 30, de kommer at blive rullet ud i løbet af 2019. Vi taler om den nye affaldssortering på Langeland, der altså træder i kraft fra i dag, og lige om lidt skal vi sådan ned i detaljen, hvordan fungerer det med de der 2 rum i skraldespanden. Men inden da er der mere den gode morgenmusik nu. Klokken blevet 10 minutter over 8. Her er det Chris Brown og hans nye Undecided. No, I don't see. Jeg besøger her i studiet fra Langelands Forsyning. Det er direktør Lars Birk Rasmussen. Og jeg ved, det er en dag, som sådan, altså ligesom vores andre i vores job, når der sker noget nyt, så er noget, man er sådan spændt på. Og jeg ved både, du og holdet har været spændt, fordi I fik jo de nye skraldespanden for et stykke tid siden, så skulle bilerne lige rettes til. Helt praktisk, hvad er det, der startede her klokken 7 til morgen? Ja, helt praktisk så er det indsamling i de nye skraldespande. Det er jo todelte skraldespande, hvor man har bioaffald i det ene kammer, og det vi kalder restaffald, altså alt andet restaffald, det der ikke er sorteret fra, i det andet kammer. Der er et skillerum ned i den her beholder, som skiller de 2 kammer ad. Og der er det rigtig vigtigt, at når man beder her fra Langeland om at sortere, at man så også behandler de frasorterede fraktioner rigtigt bagefter. Og det er jo derfor, at vi faktisk havde en lille smule forsinkelse på at implementere den her ordning. Vi havde regnet med, at vi skulle gøre det i januar måned. Nu gør vi det så i starten af februar i stedet. Fordi, som du rigtig siger, vores skraldbiler var en lille smule forsinket. Og de nye skraldbiler, de er netop bygget sådan, at de har 2 kamre, som der præcis passer til den skraldespand, som der er nu her. Sådan så når skraldemanden sætter den bagpå, og den bliver tippet op, så ryger bioaffaldet ned i kammeret til højre side, når man står og kigger på det bagfra, og restaffaldet ned til venstre side. Og det er fuldstændig adskilt. Og man kan også behandle det adskilt bagefter, sådan så når skraldbilen er fyldt, så kører man op, og så tømmer man for eksempel først
bioaffaldet, og så kører man den ene side ud der og tømmer det som en ren fraktion. Når man er færdig med det, så lukker man det, for det kommer, så kører man et andet sted hen, og så tømmer man restaffaldet. Så man også kan holde det adskilt og behandle det adskilt i den senere proces. Men Lars, nu har jeg jo talt med en del af dem, der har fået de nye skraldespande, og det, som de alle sammen siger, er, kan man nu være helt sikker på, at det ikke bliver blandet sammen på et tidspunkt, når det bliver smækket op i vognen? Ja, det kan man være helt 100% sikker på, og det er faktisk en af mine kæpheste. Det er faktisk også derfor, at vi i virkeligheden var lidt forsinket med at køre den her nye ordning i gang. For principielt kunne vi jo have bare tømt det med det gamle, som vi havde, men så har vi blandet det sammen. Og det duer simpelthen ikke. Man kan ikke bede folk om at genanvende og sortere fra, og så ikke være fuldstændig ren på, at vi også udnytter de frasorterede ressourcer bagefter. Så det er en garanti. Det er sådan, det er. Og det her med at sortere affaldet, det her med at være opmærksom på alt det, vi tager ind i vores husstand og så gerne vil af med igen, det er jo nok ikke noget, der stopper ved den her nye affaldssortering. Det er lidt, prøver vi at kigge lidt fremad og se, hvad det er, fremtiden byder på i den her verden. Men inden da, mere end god morgenmusik. Gnags er klar med Peter A.G. i forgrunden. Her er Pjekkedag. Godmorgen. Jeg skal lige kende, mens sangen gik her, der har der altså også været lystig debat i studiet omkring fremtiden, og det er jo svært at spå, specielt om fremtiden. Jeg har besøg i studiet af Lars Birk Rasmussen, der er direktør for Langeland Forsyning. Og som vi talte om, så den her affaldssortering, hvor der altså er de nye skraldebiler, der har deres jomfrutur netop nu, mens vi snakker, så er det jo altså nok ikke noget, der stopper med, at man skal sortere i to affaldsbeholder. Det er jo noget, som, altså, som specielt i vores land, vi har mere og mere fokus på det her med, at altså, vi kan ikke tillade os at bruge klodens ressourcer for et helt år på 3 måneder. Nej, det er rigtigt. Altså, det er både noget, der kommer centralt fra Christiansborg, om du vil, men der er også rigtig mange af de her krav, der kommer fra EU af, så det heldigvis også bliver bredt ud i hele Europa. De nært forestående krav, og det er egentlig det, som vi sigter på at komme i mål med nu her, det er i 2022, altså det er bare om 3 år, der skal 50% af det affald, der kommer fra husholdningerne, det skal indsamles med henblik på at blive genanvendt. Men det stiger hen over det kommende år med helt op til i 2035, der bliver det 65%. Så det her med sortering, det er kommet for at blive, og der er heller ingen tvivl om, at fremtiden, der skal vi have meget mere ressourcer til genanvendelse. Nu er det jo helt nyt det her, men hvad er sådan din gefühl, når du kommer rundt? Forstår folk, at det er altså noget, der måske kan være lidt irriterende, men som er rigtig nyttigt? Eller er der den modstand, man så for måske 10-15 år siden imod det? Nej, jeg synes, altså det er selvfølgelig lidt blandet, ikke også, men jeg synes, langt største parten af vores kunder, som vi taler med, har kæmpe stor forståelse for, at selvfølgelig skal vi sortere, selvfølgelig skal vi udnytte de ressourcer, der er på kloden bedre, og selvfølgelig skal der være noget efter til vores børn og børnebørn også. Og der er selvfølgelig også nogen, som synes, er det nu også for besværligt? Men majoriteten ligger helt klart på dem, som synes, at det er helt i orden, og selvfølgelig skal vi det, og hvorfor kan vi egentlig ikke gøre noget mere allerede nu? Så det med at køre med os og sortere affaldet, det er altså noget, der er kommet for at blive. Jeg vil gerne lige, hvis du lige kan nå her til sidst at fortælle, fordi jeg har lavet nogle lidt smarte løsninger inde på jeres hjemmeside. Blandt andet, man kan lave sin egen tømningskalender og sms-beskeder. Så hvordan går det ud på? Jamen, der er jo rigtig mange af vores ruter, der bliver helt fuldstændig anderledes nu, så man får tømt på nogle andre dage, de fleste. Så gå ind på vores hjemmeside, der ligger der direkte link, så kan man printe en tømningskalender ud for et helt år gange, så kan man se, hvad det er for nogle dage, man får tømt. Og endelig, så er der også en gul banner oppe i toppen, hvor man kan tilmelde sig en sms-ordning, så får man en sms før dagen skraldmand. Før dagen før skraldmanden kommer. Og så lige, jeg er jo sådan lidt tech-nørd, ikke? Så den seje, den der med, at på hver skraldspand er der en QR-kode, de der stregkoder til mobiltelefoner. Ja. Så man kan i virkeligheden, hvis man er sådan lidt teknisk og har en smartphone, så kan man snakke med sin skraldespand, og så få at vide, hvornår den skal blive tømt næste gang. Det er rigtigt. Scanner man sin QR-kode, så kommer man direkte ind på tømningskalenderen. Ej, var det tjekket. Tusind tak, fordi du kom og talte mere, og ja. Så er det jo altså netop nu, at jomfruturene for de nye skraldebiler hos Langeland Forsyning er godt i gang, og du har ikke hørt noget nu. Nu er den 8.22. Intet nyt er godt nyt. Yep. Tak for besøget. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.